Vi vil gerne bevise, at hvis F1 og F2 i et givet interval er stamfunktioner til F, så er forskellen F1 minus F2 lige med en konstant K. Hvis vi så kigger på beviset, så har vi, at hvis F1 og F2 de stamfunktioner til F, så er F1 mærke til X lige med F af X, og F2 mærke til X er lige med F af X også. Så kan vi så gå ind og benytte reglen for differentialregning inden for partiel differentiation. Det der også hedder ledevis. Så kan vi se, at F1 til mærke til X minus F2 mærke til X, det er lige med 0. Hvis vi så skriver det sammen, så har vi, at F1 minus F2 mærke til X er lige med 0. Nu har vi altså F1 minus F2. Det er til at være en funktion, hvor alle afledede punkter de er 0. Og derfor har vi altså en, så må selve funktionen have en konstant k til forskel. Lige med k. Det kan vi så også skrive som f2 til x lige med k. Netop, hvad det var, vi gerne ville vise.